Jamen, jeg hedder Sten Botbro, og jeg er kommet helt fra København, og jeg har glædet mig til den her dag. Jeg synes, det er spændende. Jeg vil godt lige fortælle lidt historik, min baggrund nu. Fortalte Henrik, at Sandsholm havde været i gang i 4 år, jeg har været i gang i 40 år. 4 årtier. Jeg startede med at grundlægge et firma, der hedder Justifit. Muligvis nogen kender det. I dag hedder det Lighttech. Jeg arbejder med belysning, teknik, styring og alt, hvad der ligesom kommer ind under den hat. Vi skal kigge lidt på belysningen i dag. Og jeg tror, de fleste ved, hvad det her er. Det er en glødelampe. Og glødelampen, den blev faktisk opfundet i slutningen af 1800-tallet. Og nu så vi Henriks bil for 100 år siden, hvordan den så ud, og hvordan den så ud i dag. Med glødelampen, der er det faktisk sådan, at den så egentlig sådan her ud lige indtil 1. september 2012 i store træk. Nu er den udfaset, slut, og vi har skulle finde andre måder at gøre det på. I 2008, og det er jo egentlig ikke ret længe siden, der begyndte det at gå op for almen verden, at det var besluttet i EU, at nu skulle glødepæren udgå, fordi den brugte en farlig masse strøm. På det tidspunkt blev der udsendt nogle forskellige meddelelser om, at nu skulle det ske. Ordet LED var overhovedet ikke brugt i nogle af de ting, der blev udsendt. Meget interessant, fordi den var egentlig opfundet, men den var ikke udviklet ret langt på det tidspunkt. Udviklingen på lyset er gået rigtig, rigtig stærkt i de år, der er gået siden da. Og det var ligesom, at 1. september 2012 var den milepæl, hvor alle producenterne havde sagt til sig selv, nu skal vi have et eller andet alternativ klar. Det må jeg også sige, vi er kommet rigtig langt hen ad vejen. Vi kigger op i loftet her. De der paneler, det er en forholdsvis ny opfindelse, at man har lavet LED-belysning på den måde. Og der er rigtig mange ting, som er kommet til, og der kommer mange flere til. Og når man arbejder med al den slags ting, jamen, så er det også en frygtelig masse ny viden, man arbejder med. Og som kunder, eller forbrugere, eller elektrikere, eller hvad, der har det været snydenemt i over 100 år, at man skruer sådan en pære i, og så giver den lys. Og så har man også talt om lys og alder og sådan noget. Det var også meget nemt. Så hed det 40 år 40 watt, 50 år 50 watt, 60 år 60 watt. Sådan var det. Sådan er det ikke mere. Fordi nu er det sådan, at hvis man skal sammenligne sådan en pære med noget af al den anden belysning, så begynder man at tale i nogle andre begreber. Så taler man lumen. Lysstrøm kommer ud af, det er det lys. Og så har man også lavet nogle skemaer, det har God Energi gjort, hvor man siger så mange lumen per watt. Det holder bare heller ikke. Fordi at man prøver hele tiden at forstærke hele spørgsmålet. Lumen per watt vil man vride mere og mere ud af en lysdiode. I dag har vi passeret 100 lumen per watt. Vi er godt på vej imod 200 lumen per watt. Og det regner producenterne med, at det kommer ud i markedet om 2-3 år eller sådan noget. Så der sker en meget hastig udvikling på det. Når vi når det om 2-3 år, så sker der en anden væsentlig ting. Og det er, at så kan vi egentlig godt begynde at skrotte alt, hvad der hedder lysstofarmaturer og sparepærer og alle de der ting, hvis de ikke allerede er skrottet i forvejen. Fordi så bliver de simpelthen overhalet af LED-teknikken. Der er en anden ting også omkring sparepærer og den slags ting. Det er jo kviksølvsindhold og alt muligt andet. Og der er allerede lavet direktiver, som betyder, at de bliver bortskaffet på et eller andet tidspunkt. Man skal jo på den nærmeste have rumdragt på, når man afleverer det på en genbrugsstation, eller nogen, der siger. Men der sker meget i den udvikling, og det betyder også, at der er en masse begreber, vi skal sætte os ind i. Dengang Graham Bell opfandt telefonen, der var det sådan et ringeapparat, som vi drejede på, så kunne man tale med dem. Og Graham Bell havde nok ikke tænkt på, at pludselig en dag, så ville Henrik stå på scenen og sige, at med min telefon, der kan jeg styre din strøm. Altså det er ligesom, der er sket en meget stor udvikling der. Men undervejs i den udvikling, for den har taget længere tid, end det der sker på LED-scenen. Undervejs i den udvikling, der er vi nogen, der har måttet sætte os lidt ind i nogle teknikker. Vores børn, de lærer det mere og mere, de får det ind med fødslen. Men
Jeg tror, de fleste af os her, vi har måttet lære os en farlig masse ting undervejs om, hvordan fungerer sådan en PC, og så bliver den bærbar, så var det det, og nu er det pludselig blevet til en telefon. Der sker nogle ting i den udvikling. Det vi kan se nu, det er, at nu begynder der at ske en meget stærk sammensmeltning af brugen af de her ting, hvor iPad, telefoner og den slags kan styre sådan noget som Sense Home-produkterne, og man kan styre lyset, man kan styre rigtig, rigtig mange ting. Og det betyder, at vi skal til at tænke meget anderledes på den måde, vi lever på. Vi skal selvfølgelig lade computeren tænke langt hen ad vejen, men vi skal alligevel være nogen, der selv sætter grænserne for, hvad er det, vi gør, og hvad er det, vi skal, og hvordan gør vi det, vi ligesom har med at gøre. Når vi taler om lys, så er det jo en af de ting til forskel fra meget alt det andet, vi har set. Det kan man se. Og hvis I nu lader mærke til den her glødepære, som vi så før, jamen, den giver jo et rigtigt flot og behageligt lys, og et varmt lys, som vi alle sammen godt kan lide. Og det, som man typisk siger, det er 2700 kelvingrader, det er noget, der ligger meget tæt på solen, 2700-3000, det man taler om i området warm white. Og inden for fagkredse, der siger man også, at de 2700-3000 kelvingrader, det er det, man satser på, skal være standarden for behagelig indendørsbelysning. Udendørsområdet er anderledes, der satser man på 4000, for så kan man få væsentligt mere lys på gaden for mindre penge. Det er en anden ting. Men de standarder er ikke offentliggjort endnu, men det er noget, man vitterligt arbejder meget kraftigt på. I LED-belysningen, der har de større eller mange producenter også sådan, så man kan købe nogle lyskilder i 2700 og nogle i 3000. Det er dem, der er gode til at sortere dem. Så man kan sige, at man kan få det ene, eller man kan få det andet. Og så er der mange, der bare leverer lyskilder, som kalder dem warm white, og det kan de være. Jeg tror, de fleste også har set nogen, der lyser grønt, og lyser blåt, og lyser forskelligt, og lyser alt muligt. Selve det at få en LED-pære til at lyse og give det, den skal, det afspejler sig lidt i prisen. Det har vist sig at være en overordentligt kompliceret teknologisk opgave at producere sådan nogle ting. Og det er også kommet meget bag på producenterne, at når man nu producerer sådan nogle ting, jamen det man lavede om mandagen, det svarer ikke til det man lavede om tirsdagen. Det er I sikkert også set. Man køber 10 pærer, de lyser 10 forskellige farver. Det er noget, man arbejder meget på at få bedre og bedre. Og det er blevet væsentligt bedre. Men nu bliver der snakket meget om priser før, og jeg ved, at man taler om selve prisen for sådan en pære i forhold til, hvad den nyder. Og der er prisen væsentligt højere, 10 gange højere eller mere end på en traditionel glødelampe vil være. Meget højere mange gange. Men til gengæld så får vi nogle helt andre ting, vi skal kigge på. Ligesom Sense Home er med til at knække kurven for forbruget, så er LED-produkterne i den grad med til at knække kurven på, hvad bruger en pære i forhold til, hvad den giver af lys. Det vil jeg godt. Opla. Vi laver et lille eksempel på, fordi hvis vi nu tænder den der, det er rent faktisk en helt almindelig 60 watts pære, og i det her display der står 61,5 watt. Så det kan vi forholde os til. Den bruger altså 61,5 watt, og den lyser sådan som den altid har gjort. Men den kan man så ikke få mere. Nu har vi sådan en som den der. Den bruger 9,7 watt. Det er i hvert fald en væsentlig bedre udnyttelse af forbruget, og hvis jeg tænder dem begge to, så kan I se, at de lyser nogenlunde ens. Og så kan man i øvrigt også dæmpe på dem. Så det, man kan sige omkring lyskilderne, det er, de er dyre, de er rigtig dyre i indkøb. Men hvis man kigger lidt på skal vi sige, afskrivningstiden og hvordan den økonomiske beregning ser ud for det, jamen så taler vi måske om et par tusind timers brændetid, så er den tjent hjem. Og hvis vi så siger, at sådan en pære, den kan brænde 1000 timer, og den der kan brænde 25.000 timer, så giver det jo mening. Og vi skulle gerne derop, hvor Henrik var inde på, at Sense Home-hus, det skal holde 20 år, det skal den her pære også. Sådan er det. Køber man nogle ordentlige lyskilder og med en fornuftig levetid, og giver dem nogle gode konditioner med hensyn til den måde, man monterer det på og sætter det op på,
så er jeg ikke i tvivl om, at så er levetiden på de gode LED-produkter, den er identisk med det, som vi også talte om før, med de 20 år. Det vil sige, at det er en ganske anden måde at tænke på. Fordi vi talte før om, at med et hus, hvor vi sætter SenseHome ind, så kan vi reducere forbruget med alt, måske 25% i energistørrelsen, teenager 60% mere, vil jeg påstå til tider. Og jeg har faktisk også hørt nogen, der fik tildelt så og så mange kilowatt per måned, og hvis der blev brugt mere, blev det modregnet i lommepenge. Det er jo nogle muligheder, man har mulighed for at investere og gå ind med, når man har et system. Men hvis vi ser på det omkring lyset, jamen der kan vi jo se, at der ligger en markant reduktion i forbruget på selve lysdelen. Og vi taler 80-90% på lyset. Og så skal der ikke bruges penge til pærer, der skal skiftes i tide og utide. For at slet ikke tale om de pærer, der sidder sådan 4 meter op over en trappe, hvor der ikke er nogen, der vil op og skifte den pære. Der ligger altså nogle meget store fordele rent energimæssigt. Jeg tror, at de fleste er meget enige om, at der ligger store fordele energimæssigt. Og så ligger der nogle udfordringer i, at de koster en del mere at lave. Men så ligger der også mange andre ting, som man skal vide. Nu talte vi lidt om farvetemperaturen. Sådan nogle som dem her, de ligger på 3000 eller mere. Farvetemperaturen, det er den temperatur, som vi opfatter som, skal vi sige, lave grader, varme farver, høje grader, kolde farver. Men vi taler også om rarværdierne i en lyskilde. For lad os bare kalde det en lyskilde eller en pære, det er lige meget. Men rarværdien er pærens evne til at gengive de rigtige farver på et produkt. Og det er noget af det, når jeg nogle gange har set, at vi har været nede i et eller andet byggemarked og købe 6 pærer, og så skruer vi dem op, og så siger det, nu lyser det, nu er væggen blevet grøn. Ikke? Og det er, hvis evnen til at gengive farverne i de lyskilder, man køber, hvis den ikke er tilstrækkelig, så får man et helt andet resultat ud af det. Og det er meget sjovt, fordi hvis en væg faktisk er malet grå, og den er grå, og den er hvid, og hvis man så har nogle lyskilder, som ikke er så gode til det, og lyser dem op med LED-pærer, så vil I kunne se, at den grå væg trækker de røde farver frem, fordi man blander rødt i for at få gråt. Det er sådan, når man blander farven, så får man et eller andet ud af det. Og der opstår sådan nogle lidt stemmefænomener. Det man gør i dag, det er, at man har sat nogle grænser. Jeg ved ikke, hvor meget man er kommet frem med, for mange af de her regler, de er under udarbejdelse. Men grænsen er, at man siger, en rarværdi på over 80. Det er det, som man skal gå efter. Så er det en rimelig god pære. Og hvis det er en rarværdi over 90, så er det en rigtig god pære. Sådan vil jeg sige. Det er nogenlunde det. Og så får man en god gengivelse af lyset. Jeg havde en sjov opgave for et par uger siden. Jeg skulle få nogle håndpillede rejer til at se rigtig lækre ud. Og der kunne man virkelig på de der lyserøde rejer se den helt store forskel på, hvad type LED-pære, som jeg brugte til den her, for at finde den optimale løsning på det. Og det er nogle af de ting, som ligesom arbejder med at finde den rigtige belysning til det ene eller til det andet formål. Der skal man sætte sig lidt ind i, hvad er det, man vil have, og hvad er det, man skal gå efter, hvad skal man kigge efter, hvad enten det er til en selv eller noget, man laver for andre. Det er uhyre vigtigt at have hold på nogle af de der ting. Fordi jeg oplever meget nu, hvor vi begyndte på de her ting, at nogen har købt et eller andet, og så siger de, det var ikke lige det, vi havde regnet med. Ikke? Det er en af tingene. Det er som regel også sådan, at som regel vil jeg sige, pris og kvalitet, det føles også lidt ad. Men nogle af de ting, som man skal være opmærksom på, det er levetider. I starten, der var de fleste friske til at sige, at de holdt 100.000 timer. Det gjorde de ikke. Fordi efter relativt kort tid, så var lysudbyttet, det var faldet noget. Og der vil jeg sige, at de gode producenter i dag, de giver 25.000 til 40.000 timer. Det kan man i store træk godt regne med for mange af dem. Det er nogle af de ting, man kan ikke kontrollere det. Men jeg vil sige, hvis man køber en hvid æske, og der står Made in China eller CE
Det er det, vi kalder CE-mærkning, eller China Engineering, som der er nogen, der også siger. Så vil jeg sige, hvis der ikke står mere på pæren, så var det måske ikke lige den, jeg ville vælge. Men hvis det er fra en af de seriøse producenter, og der er nogle af de forskellige mærkninger på, som man har brug for, så tror jeg på, at så virker det rigtigt. Man er begyndt at skrive lumen på nogle af æskerne. Det skal man da, ifølge EU. Det skal man, ja. Det er rigtigt. Det er også derfor, jeg siger, at man er begyndt at gøre det. Jeg tror, at inden for det næste års tid, eller sådan noget lignende, så kommer det til at stå mange flere steder. Så tror jeg, om et år eller to, så begynder mange at forstå begrebet lumen. Fordi da jeg lærte om elektronik, der var det rent faktisk sådan, at der var det watt. Der talte man ikke så meget om det. Det var vist nok en kort bemærkning i en teknisk uddannelse, men i dag, der er begreberne ligesom af watt. Det er noget, vi forbruger. Det er det, Henrik måler i sin stikkontakt. Det er forbruget. Det er det, vi betaler for ved kasse 1. Men lumen, det er alt det, vi kan vride ud af de lyskilder, vi sætter i. Hist og pist og alle vegne. Så det er ligesom nogle af de begreber, som man skal arbejde med. Fordi det er meget vigtigt, når det er lys, at det så også går hen og bliver en god oplevelse. Det er jo ikke noget, at vi sparer en hel masse kroner, og måleren næsten ikke kører rundt, hvis vi har noget forfærdeligt lys, som vi ikke gider tænde, fordi vi enten ser grå ud i ansigtet, eller hvad det måtte være. Eller lave en forretning, og der er så dårligt lys på tøjet, sådan som jeg hørte et andet sted, at de siger, ja, men når du står med den herinde, så er den grøn. Men prøv lige at gå hen til vinduet, fordi så kan du se, at den er faktisk blå. Hvorefter svaret var, ja, men klokken er altså over 6, og på den tid over, der skinner solen ikke nu, ikke? Og det er jo sådan nogle ting, hvis man har et dårligt lys med en dårlig farvegengivelse, så er det ret svært at ligesom kunne anskueliggøre, hvordan det hænger sammen. Så det er nogle af de ting omkring lyset. Så vil jeg også lige sige lidt om teknikken og hvad der sker, fordi der har været meget fremme omkring dæmpning af LED. Og det så jeg før, det kunne man godt med den her, og det kan man med nogle typer LED'er, nemlig dem, der er dæmpbare, og så er det igen, når de er dæmpbare med egnede dæmpere. Jeg har afprøvet, de gode LED-lyskilder op imod Sense Home-dæmperne, og de er særdeles egnet til det. Og en ting, som Henrik ikke nævnte før, det er, at den er faktisk udviklet på digital basis. Og den måde, den er lavet på, det er faktisk sådan, at man har mulighed for at lave nogle justeringer på selve den kurve, den har. Og det vil sige, at man kan i forhold til sin lyskilde finde en fornuftig dæmpningskurve, som virker fornuftig i forhold til den måde, øjet opfatter det. Det lyder kompliceret. Men det er for, at det virker som en blød og rar kurve. Og det kan jo være et plus, hvis man nu stiller sit Sense Home-anlæg til at dæmpe over 20 minutter, hvis det er børneværelset. Så kan du ikke nytte noget, den dæmper sådan set, så der er næsten mørkt, og så går der de sidste 15 minutter, inden det bliver helt mørkt. Så kan man lave det på en blød og fornuftig kurve. Så det er en rigtig god ting der. Der er et par dæmpere ude på markedet, som også er udmærket. Der er en lille kugle en fra Unotech, man kan bruge, og Servodan, de laver også en, som er tavlebaseret, som også er brugbar. Og så er der med held en gang imellem, så kan man ramme nogle af dem, som vi kender af de kendte dæmpere, som også duer i forhold til nogle af lyskilderne. Der er ikke så nogen helt generel regel. Og en af de ting, som mange af dem falder på, det var den Henrik var inde på, at hvis belastningen ikke er tilstrækkelig, så kan lysdæmperen absolut ikke finde ud af det. Fordi så tænker jeg, hvad er det her for en belastning? Den er helt gal. Der er et eller andet der. Vi går i flimmer mode eller et eller andet, som gør det. Kan pæren gå i stykker af det så, eller hvad? Nej, det ikke er det. Det er ikke mit indtryk. Men jeg vil sige, der er nogle ting, pærerne kan gå i stykker af. Det kan jeg godt lige komme ind på, fordi en af de ting, jeg har erfaret, det er, hvis man sætter en af de her retrotyper, en 12-volts type, den kører fint på en gammeldags 12-volts jernkernetransformer, og der sker aldrig noget. Hvis man sætter den på en elektronisk transformer, så kan der faktisk ske det, at det lyser meget godt, når man sætter dem i, og så klapper man i hænderne og siger, at det ser godt ud at gå ud af døren. Og så går der sådan et sted mellem 1 og 3 uger, så er mere end halvdelen af pærerne gået. Fordi det, der sker, det er, at de elektroniske transformer, de snakker rigtig dårligt sammen med den elektronik, der sidder inde i pæren, og så får den nogle bank. Okay?
Og så når der er gået et par uger eller 3, så siger den, yes, jeg giver op, jeg dør. Ikke? Og så dør det. Så derfor elektroniske transformer op mod de her pærer, det er noget, man knaller pærerne på. Det er i hvert fald noget, jeg har konstateret. Også hvis man sætter en almindelig halogen i, hvis man nu har 10 for eksempel, eller 5, og så beholder en almindelig halogen og skifter de andre ud til det. Ja, den kender jeg godt, den der, for det er for belastningen til at hænge sammen med det der. Men nej, du risikerer at knalde og det er noget med impulserne, med de impulser, som du sender fra dine elektroniske transformer. De har det ikke særlig godt sammen med LED-pæren. Og så vil jeg ikke sige, det er jo ikke alle, der er de er udviklet forskellige, og de er udviklet efter lidt forskellige koncepter, og nogen vil sikkert holde mere end andet. Ikke? Men jeg siger bare, at der er en fare for det der, man kan udvikle. Ellers generelt, så synes jeg, at de er temmelig svære at slå ihjel. Jeg har gjort mange forsøg på det. Og det der med at vende plus og minus, det tager de som regel ikke skade af. Der sker ikke de store ting, men lige den der, den er en lille smule. Så hvis man ikke har en jernkerne, så vil du anbefale den så vil jeg anbefale, at man enten sætter en jernkerne op, eller at man går ind og bruger en DC-driver, som man bruger til LED'erne i dag. Jeg vil også godt lige sige lidt om dimensionering, fordi det er der også nogen, der arbejder på, og nogen, der kan risikere at løbe lidt sur i. Og der er anbefalingerne faktisk, at hvis der sidder en 20 watts pære, jamen så kan man skifte den til en 4 watts LED. Men det er ikke sådan, at hvis det er en 100 watts transformer, så siger vi, så kan vi pludselig, okay, så kan vi sætte 25 LED'er på. Det holder ikke. Fordi jernkernetransformeren opfatter en 4 watts LED som værende en 20 watts LED. Og vice versa en 6 watts LED, der konverterer vi til 25 watts. Det er sådan nogle tommefingerregler, som man har lavet. Og den tommefingerregel, den kan videreføres til lysdæmperne, hvor vi siger, og vi nævnte det lidt før, hvis du laver LED-belastning, så er det typisk sådan, at man siger 100 watts LED-belastning, så er det deroppe, der skal du ikke begynde at fylde ret meget mere på. Så vil jeg sige 100 watts LED, det er også temmelig meget, det holder i de fleste stuer og sådan noget. Ikke? Det der sker, det er, at LED'erne de smider nogle startstrømme tilbage. Startstrømmen kender vi sådan set godt, de har altid været kendt, nu er de bare lidt større. Der var ikke så mange, der tænkte på eller vidste, hvad det ville sige, når man sendte startstrømmen tilbage. Men eksempelvis sådan noget som det her, de her LED-paneler, som egentlig er rimelig uskyldige, og som jeg tror mange har set, fordi det er jo også en masse smådioder, man får. Sådan noget som det her. Det er jo også en pære. Der sidder bare noget med 50-60 stykker per meter, og den bruger kun 15 watt, det er ikke så meget. Men lige når man tænder dem, så smider de faktisk en rimelig startstrøm den anden vej. Og de første erfaringer med mange af de butikker, der fik dem installeret under hylder og det hele og sådan noget, men det var, når man tændte for alle de her på én gang. Så røg alle automatsikringerne i et hul. Og så måtte elektrikerne ud og dele op på nogle grupper. Og det er faktisk også sådan, at Nortel, som er en af de store producenter af transformere, de har opgraderet sikringsstørrelsen, når man bruger LED'er, så de tillader, at man sætter, og man før i tiden satte 2,5 ampere i, så tillader de 4 ampere i dag, når man skifter det ud til LED'er, for det kan transformeren godt tåle. Men det er noget, man skal være lidt opmærksom på, fordi I vil sikkert på et tidspunkt komme ud for, at man kommer ud og skifter en hel masse pærer, sætter LED'er i, og så kører det hele, lige indtil man har tændt og slukket et par gange, så går alle sikringerne og kommer til. Det var mærkeligt. Jeg var noget dybt med det. Ja, det er selvfølgelig noget, som vi også har kigget rigtig meget ind i og testet ekstremt mange forskellige LED-lyskilder. Og bare som et eksempel, så er det en 4 watts fra en hvid æske, hvor der stod CI på. Den trak 60 ampere ganske kort vej, lige når man starter med. 60 ampere gange 230 volt. Altså 12.000 watt. Og det siger noget om den belastning. Det er en ganske kort belastning. Den kommer kun lige i startøjeblikket, når man tænder LED'en. Og har man så 10 af dem i et spotloft for eksempel en gang, så er det en vanvittig stor belastning, og der er ikke ret meget, der kan holde til det. Og det er hverken os eller andre producenter, altså lysdæmper eller eludstyrets skyld. Altså det er fabrikanterne, der de springer bare over parkeret det lavet. Nogle af dem. Ja, det er et område, som du også er inde på, hvor man kan sige, det er gået så stærkt, så alle dem, der skal sætte nogle normer og lave nogle ting,
Det er jo ligesom man har sagt, at æskerne skal være mærket lune. Og der er nogen, der kunne finde ud af, så har man vedtaget det, og så sker det. Men det er faktisk et område, hvor der sker en teknologisk udvikling meget, meget stærkt. Og så sker der en masse ting på positivlisten, og det er vi glade for. Så sker der også nogle ting i baglandet, som vi siger, hold da op, der var lige et eller andet tilbage til studiet, ikke? Og jeg kan da godt lige komme ind på en anden ting, som er en endnu større svøbe over for det her, og det er EMC. Ved I alle sammen, hvad EMC er? Det er elektromagnetiske forstyrrelser. Og elektromagnetiske forstyrrelser, det er noget med, at man fra en lyskilde eller en transformer eller et eller andet, hvor man har noget strøm, så nogle gange, så sender man nogle unødige impulser ud i nettet baglæns. De der EMC, det kan lave mere eller mindre ballade. Og det har man nogle regler for, hvor meget det må være. Og det kan jeg huske for mange år tilbage, der gik man meget op i det i forbindelse med diverse produkter på det tidspunkt, elektroniske transformer, etc. osv. Men så tror jeg, så har man lagt det ned i den store mølpose, indtil at nogen begyndte at finde ud af, at der kommer EMC-udstråling fra næsten alle LED-lyskilder, og der kommer EMC-udstråling fra visse typer af solcelleinvertere. Og den der EMC-udstråling, den har det ikke særlig godt med sensorerne. De bliver faktisk rigtig uvenner, de kommer op og slås, de to ting. Så derfor så har I udviklet nogle filtre, som kan modvirke de der ting, parader nok, vi sætter filtre op, så ikke der kan komme unødig indstråling ind fra EMC. Men samtidig så er det også sådan, at selvom der er nogen mærkning, så vil jeg sige, at igen de bedre producenter, de har testet deres produkter for EMC-udstråling, og der er man rimelig sikker på, at man ikke har de problemer. Men det kan give mange sjove oplevelser. Altså jeg havde en sjov oplevelse med EMC-udstråling, hvor når man trykkede på ringeklokken, så tændte den lyset ned i bryggelset. Og det er det, jeg siger, det er en utilsigtet hændelse, ikke? Og det var ikke sensoren. Nej, det var ikke sensoren. Nej, det var det. Men det er sådan de der utilsigtede ting, og jeg er ret sikker på, at med de iagttagelser, som man har gjort, og man gør indtil nu, og man videndeler meget omkring det der, for at finde ud af, hvordan kommer vi det til livs. For det er jo ikke, skal vi sige, specielt godt for branchen med de problemer, men man må løse dem den vej, og det gør I også efterhånden, som I bliver bekendt med det. For jeg ved jo godt, at som jeg har fortalt, altså hele Sense-Home-systemet er udviklet i halogenalderen, og så sætter man sig, nu kører det. Og så kommer der en bredside, en tsunami ind med LED-produkter. Med alle de ting, som der nu er, som straks giver nye udfordringer. Ikke? Men udfordringen er jo til for at blive løst. Og det er man ved at løse og få lidt hold på, hvordan er det hele noget. Så det er lidt om nogle af de der ting, man kan møde. Så der er både tekniske udfordringer, der er udfordringer med, hvad skal man vælge af lyskilde, og der er mange forskellige ting. Men der er ingen tvivl om, at det bliver fremtidens lyskilde. Der er heller ingen tvivl om, at vi befinder os midt i en sand revolution, hvor den udnyttelse, vi har af LED-lyskilderne, den vil blive bedre og bedre. Og besparelserne er så store, så det er der. Og de vil totalt gøre det inden for en kort årrække. Altså vil alle, skal vi sige, gamle sparepærer, det vil forsvinde fra markedet. Det er den vej, det kommer til at gå. Jeg kan også sige et par ganske få ting omkring, hvordan ser spåkuglen så ud i næste 5 til 8 til 10 år eller sådan noget på de der ting. Det kunne også være lidt interessant at vide. En af de ting, vi kommer til at se, det er også ved hjælp af frekvensstyring, hvor man kan styre lyset, sådan så hvis vi forestiller os en skinne med 12 spot på dernede, så kan jeg stå med min iPad, må det være, og dæmpe lyset individuelt i hver enkelt spot, og jeg kan stille på farvetemperaturen i hver enkelt spot. Det er spændende, når man skal lave vinduesudstilling og vinduesbelysning i det hele taget, og kunne lave den slags ting. Jeg har set et kontor, man havde lavet, hvor der var en farve lys nedad, hvor man skulle sidde og læse, og så en anden farve lys opad, og så kunne man stille på begge dele, både intensitet og lysfarve. Det er spændende. Det er ikke kun spændende. Der kommer et andet meget interessant aspekt ind i det, og det er biorytmen i mennesket.
fungerer faktisk på en måde, så vi fungerer rigtig godt, hvis vi sidder og arbejder i nærheden af et vindue, eller sidder ved solskin, så får vi en masse vitaminer. Og det har man forsket noget i, ikke så meget, men det forsker man i hvert fald i, at man skal om formiddagen, der har man en biorytme, og der skal man have en slags lys. Og så midt på dagen, der skal vi lige have sådan en spark som det der, den lige giver lidt ekstra. Og så sidst på dagen, så kan vi godt fade lidt ud igen. Og det vil sige, at hvis man arbejder i kontorbygninger, hvor der er mørkt udenfor hele tiden, eller nogle steder, hvor der ikke er særlig meget lys, så kan det være en god idé at give nogle ekstra vitaminer med på den konto. Og der er det rent faktisk også sådan, at hvis man går hen og fremhæver de blå farver, så kan man få ekstra meget energi der. Og har fundet ud af, at det påvirker nogle centre inde i hjernen, som er med til at underbygge den almene modstandskraft. Og sådan noget. Meget komplekst, men interessant, at lyset kan have en meget, meget positiv påvirkning på os også i daglige situationer. Så sådan er det. Er der nogen, der har noget, de vil vide om i et eller andet specifikt i det her, så skal I spørge. Men nu man skal vælge LED-paneler, er det sådan nogle ting, man skal... Sådan nogle som dem der? Ja, sådan nogle som det her, ja. Man skal være særlig opmærksom på, for at sortere røver og banditter fra. Ja. Punkt 1, at det skal være en ordentlig driver. Det er det, de største problemer har ligget indtil nu. Man skal overveje også, om driveren skal være en dæmpbar driver eller en ikke-dæmpbar driver. Og så skal du selvfølgelig se, om den giver et ordentligt og ensartet lys. Ikke? Det gør de som regel. Men jeg vil sige, der kan være nogle af dem, hvor der igen der kan være forskel på farveægtheden. Man skal se så meget om efter, hvad det er for en producent, der leverer dem. Jeg har også haft nogle svare synkroniseringsproblemer med nogle af dem, hvor hvis du havde sådan nogle, og du dæmper dem, så er det rigtig rart, hvis de dæmper synkront alle sammen, og ikke sådan. Og det vil jeg sige, det er nogle af de ting, som man lige skal være lidt opmærksom på, for det er der problemerne har ligget i den første tid med de ting, vi ved. Og så startstrømmene på de der ting også, det er også sådan noget, der skal ikke ret mange paneler til, før de giver en masse startstrøm baglæns. Men det kan man dimensionere sig ud af ved at lade være med at sætte for mange på hver gruppe, når man dimensionerer det. Og hvis du spørger, om man kan få noget svar på det der med de startstrømme, så vil jeg sige, det er ikke det, de er sådan meget for at svare på ret meget. Sådan er det. Men det har noget at gøre med, at de arbejder på at gøre det bedre, de store fabrikker, men det er ikke altid, de går ud med alle data, det har jeg da fundet ud af. Det er også noget med fabrikshemmeligheder, de store op med hinanden. Det er jo sådan set logisk nok. Så, men der er ingen tvivl om, at de der paneler er en god måde. Jeg har projekteret en hel forretning, hvor vi brugte dem der 30-40 stykker. Og det giver faktisk, når man går i sådan en forretning der, en god virkning af, som om der var ovenlysvinduer. Og de sidder ikke så som det her i mønster. De sidder lidt i forhold til, hvor man skal have lidt lys i gange og udstillinger og sådan noget. Og så har jeg brugt nogle 7 watts LED-spot til at highlight nogle områder i forretningen, som man ville have lidt mere af det. Og det vil sige, udover at have opnået et meget stort strømreduktion, altså virkelig noget, der ville noget, jamen, så har vi faktisk fået en endnu bedre belysning, fordi at den blev mere spændende. Og så i den forretning var der også et krav, at det skulle være fleksibelt, altså flytte rundt på pladerne efter, når man laver en ny udstilling, så der var virkelig før det. Men var det LED som grundbelysning? Ja, helt balladen. Intet andet. Og det gør jo også, at der er overhovedet ikke noget service senere hen. Man skal ikke op og stå på en stige midt i åbningstiden. Det er rigtig upraktisk. Har du nogle tal på Brygsen butik, den er sparet? Ja, det har jeg faktisk, fordi han brugte 250.000, og efter 5 år, så har han et plus på 50.000. Og 250.000 var faktisk inklusive plader og rammer og alt sådan noget. Så det er faktisk besparet. Men jeg har lavet, nu går du også ind på nogle regneeksempler og sådan noget, jeg har faktisk lavet nogle regneeksempler på en almindelig bolig, hvor vi havde en gennemgang, det er ikke så længe siden, et par måneder siden, og skiftede alle, eller ikke alle, mange af lyskilderne, alle dem, hvor det var egnet at skifte. Og det var sådan en af dem, 2 hjemmeboende teenagebørn, alt hvad der kunne køre, det kørte, ikke?
og mørkt hus, så vi skiftede mange 35 watts halogener til 5 watts halogener. Vi skiftede et stort antal af sådan nogle til LED, et stort antal af dem her, i særdeleshed også udendørs. Der var en masse udendørs lys. Der var virkelig meget, der brændte. Meget hver dag, ikke? Altså sådan 9x60 watt giver også et eller andet. Og det skiftede vi. Og der regnede vi ud fra nogle gennemsnitsbetragtninger, at de ville fremadrettet på de næste 5 år bruge for 35.000 kroner til den belysning. Nu har vi erstattet det hele, og på selve lyskilderne kommer de så på 5.500 at bruge det. Det vil sige, at de sparer 25.000. Hvad har de brugt for at lave det der? Men de har brugt 20.000 kroner for at få skiftet alle de der ting, inklusive at der også var et par lysdæmpere med, fordi det var nødvendigt at skifte dem. Ikke? Så det er sådan en rimelig hurtig tilbagebetalingstid på et par år. Og nu har jeg ikke nævnt det endnu, men der er også noget med elpriserne, dem kender vi ikke. Men i hvert fald, jeg har spurgt Teknik, hvad de regner med, og Teknik de siger plus 4% per år, svarende til 60% for 10 år. Og det vil sige, at det var ikke ret længe, før en kilowatt koster en 5. Det skal man også forholde sig lidt til, når man taler afbetalingstider og afskrivningstider og sådan noget. Det gælder både sensorer, det gælder LED-belysning, det gælder alt muligt. Og det er jo sådan, at hvis man ligesom, nu har vi jo hørt meget om solceller og alt den slags ting, hvor man taler afskrivninger 7 og 10 år. Der har vi nogle relativt hurtige afskrivningstider på de her, fordi her er vi den halvdel af energihjulet, hvor vi forbruger energien. Der laver vi energien og regner på et eller andet, vi kan sælge til elselskabet eller sådan noget. Men i det andet her, når der er sparet, det er tjent. Og hvis vi ikke bruger noget, så er der ikke nogen måler, der render rundt overhovedet. Og hvis vi bruger meget lidt, så løber den ikke særlig stærkt. Og bruger vi det intelligent og bruger de rigtige lyskilder, så er det meget, meget begrænset. Så er det en meget, meget væsentlig besparelse, man kan opnå på de ting. Ja. Der er jo heldigvis også den fordel, at der er rigtig mange butikker, der skifter fra halogen til LED. Ja. Og så kan man sige, så en ting er, at de har besparelsen, men de eliminerer jo også det varmeproblem. Det er rigtigt. Det er jo også en stor fordel. Ja, det er faktisk en meget stor fordel, fordi der er faktisk også lavet nogle beregninger på, hvad det koster dem at slippe af med den unødige varme. Og det er faktisk rigtig meget for nogle butikkers vedkommende, fordi de bruger en grusom masse til noget udsugning og noget udluftning, som de så. Og så ved jeg godt, så er der også nogen, der har sagt til mig, jamen nu er det så koldt, fordi nu har vi ikke det der. Så, jamen, det er måske heller ikke den mest økonomiske måde at varme butikken op på at tænde for 100 halogener, ikke? Det er jo elvarme. Ja, det er elvarme, så det batter. Ja. Så. Ja, er der flere, der har nogle gode spørgsmål omkring de her ting? Ja, altså jeg synes jo bare, det er svært. Jeg er ude med en del kunder og lave energirådgivning, og der er det jo svært at se op på loftet, hvad for en kerne, hvad hedder den transformator, de har. Ja. Og det ved de jo heller ikke altid selv. Så er det, at vi skal have fat i en elektriker. Så er det jo det, så går du ud i ved måleren, og der står nøjagtigt, hvor den er placeret, så det kan man jo se, der sidder altid et schema der, og der kan man se lige nøjagtigt, hvor elektrikeren har placeret til det morgen. Det er vist teori på det. Men altså, som udgangspunkt, du så ikke anbefale, at man skifter den. Jo, altså rent faktisk som udgangspunkt, for jeg er også tit ude på nogle opgaver, hvor jeg kommer som frontløber, og så bagefter, så skal der en elektriker, der laver alle de ting, han har foreslået. Og så siger jeg, at vi må regne med, at det skal skifte. Jeg siger også med lysdæmpere, at vi må regne med, at der skal skiftes nogle lysdæmpere. Og der er en anden ting omkring lysdæmperne. Det er, at der er mange af de lysdæmpere, som sidder der, som er af tidlig oprindelse. Og hvis du går ind og måler deres standby-forbrug, det er nemlig en meget sjov ting, så er der nogle af dem, der har et ekstremt højt standby-forbrug. Det er den der jo også. Og så, og så når man ligesom spørger ind til bruger i alle disse lysdæmpere, så er det nogle gange, at så har de måske lige brugt lidt mange penge på mange lysdæmpere i alle rum, og så siger det kan godt være, at vi ikke skal bruge 18 lysdæmpere, det er faktisk kun de 10, vi bruger, eller sådan et eller andet. Og så kan det godt være i en omlægning, at man går over og siger, jamen, man sætter nogle kontakter i der, man sætter LED i der, man skifter til nogle lysdæmper til LED og sådan noget. Så du strikker lidt om på installationen, så det hænger sammen. Men jeg plejer næsten altid at sige worst case, og så kan det godt være, at der er en enkelt, der overlever eller et eller andet, men regne det hellere ud og sige, at det må man påregne, at det skal skiftes. Så er det, tror jeg, gjort på en rigtig måde.
Jeg synes, det er meget vigtigt. Jeg bruger altid det, når jeg er ude, at jeg laver lysprøver på alting. Og nu har jeg taget lidt forskelligt med. Det her, det er eksempelvis en LED, som giver et rimelig varmt lys. Den kan dæmpes fuldstændig, både med sensorer og også med andre dæmpertyper og sådan noget. Men den har faktisk også en egenskab her, og det er, at den har en ekstremt stor spredning, hvor vi med halogener har talt 24 grader eller 36 grader, så taler vi 60 grader, 90 grader i nogle af de her ting. Og jeg har rent faktisk dimensioneret en køkkenløsning, hvor jeg i gammel tid ville måske have brugt, uden LED'er, men bare med halogener i den her, lad os sige 20-22 stykker i det køkken i forhold til størrelsen. Der var jeg oppe og bruge 10 af dem her. Og det er også lidt interessant, fordi vi får en jævn fordeling af lyset på en helt anden måde, hvis det er det, vi ønsker. Det kan være lidt forskelligt. Der kan være nogle gange, hvor vi hellere vil have skal vi sige, lidt mindre spredning. Det er sådan en blød og behagelig lys som den her til, skal vi sige, noget boligformål. Hvor mange watt er den på? Den er på 11 watt. Så har jeg en her. Det er også en LED, min AR111, som jeg vil sige, der skal man være rigtig god, hvis man ikke kan se forskellen på en af de gamle, og så den her. Den har en ekstrem høj farvegengivelse, og den giver et godt lys, og den kan dæmpes 100% med sensoren. Hvad koster den? Den er dyr. Når vi er oppe i de her lyskilder, så ligger vi på den anden side af 500 kroner. Den vil du da ikke sætte op i private hjem, vel? Jo. Vil du det? Jo. Men ikke... Hvor holder den så? Den holder de der 25-40.000 timer. Men det er jo ikke sådan en, jeg vil starte med på hylde 1, vil jeg sige. Det er, når vi skal lave nogle rigtig lækre ting, hvor vi skal have alle de der features med. Meget lækker lys, meget lækker dæmpning, meget lækker alt det der. Jo, så vil jeg godt bruge den der. Og jeg kan også bruge den i relativt få antal, fordi i forhold til de mindre, så kan jeg gå væsentligt ned i antal på sådan nogle som dem der. Så det kunne jeg godt finde på. Ja. Kan du få et forskelligt gradantal på den lyske? Ja, på den der kan jeg godt, ja. Hvad ligger de i? Ja, men jeg mener, den her, det er noget med 60 og måske 25 eller 24 eller sådan noget lignende som det der ligger. Jeg vil sige, de fleste af dem her, de har et par forskellige grader. Det er meget forskelligt. Det er absolut ikke standardiseret på samme måde, som man har haft i halogenalderen, hvor alting var enten 12, 24, 36 grader. Slet ikke. Der er virkelig forskel på det. Så altså ligesom med lysfarverne, så er det også sådan, ligesom at hver producent sine standarder. Hvis man så skal have noget, hvor der sådan, skal vi lige se, hvad der her, virkelig skal have lidt knald på, så vil jeg sige, så sådan en lampe som den her, det er en, der giver noget. Den vil jeg nok ikke bruge til hjemmebrug. Det er nok lidt mere til noget butiksbrug eller et vindue eller et eller andet, hvor vi siger, der skal godt lys på. Ikke? Men et eller andet sted tænker jeg, når sådan noget, at det her, det er, hvad man kan vride ud af en 25 watts pære. Og man prøver at tænke, at egentlig 20 watts halogen ellers har givet ikke? Så er det, prøv at se, hvor man kan søge lys. Det giver der lidt, ikke? Så Altså problemet til private boliger, det er jo, at der vil folk gerne have noget, så de kan bruge de samme huller. ja, Og det, det er der, jeg har min retro-kuffert her. Det er, når vi kan bruge de samme huller. Jamen, så kan vi bruge de gamle spot, som vi har. Den her, den har været utroligt traditionel. Den sidder der i 100.000 vis af. Typisk solgt gennem de store grossister, nogenlunde enten som kipbar eller ikke kipbar. Og hvis ikke pæren kan sidde der, det er heller ikke alle sammen, der kan det, fordi der er nogle af dem, som har nogle forskellige kroppe. Nogle ser sådan noget, nogle ser sådan noget, og det er sådan lidt forskelligt. Og der findes en serie 12 volt og en serie 230 volt.
Nogle gange så sidder de der fint, og nogle gange så kan man ikke få fjederne ind igen, og nogle gange så er der nogle forskellige ting, som gør, at de ikke kan være der. Ja, og sådan det må man prøve sig frem med. Men nogle typer er meget egnet, og jeg vil sige, den her er faktisk en af de bedste erstatninger på en 20 watts pære, hvor du har nogenlunde det samme lys, der kommer ud af. Du har også nogenlunde samme farvetemperatur. Så det er rimelig godt. Og den kan du både få den her. Den er dæmpbar, den her også. Og den er så med en GOT-fastning. Hvad er spredningen på den? Hvad siger du? Hvad er spredningen? På den her? Jeg tror, den er 36 på den her. Jeg kan ikke få det 60. Nej, ikke den her. Det er lidt forskelligt med, hvad det er. Altså, der er nogle af dem, der kommer i lidt større spredning. En anden ting, man skal passe lidt på med, det er, nu den her, den er ikke så slem, den er sådan lidt riflet foran i glasset, så den er ikke så slem med at blænde. Men ellers så ynder jeg faktisk også at bruge nogle spots, hvor man har et frostet glas foran. Det kan være en meget god idé. Fordi der er mange LED-spot, de er meget, meget kontante i lyset. Sådan. Men sætter man et... Nu skal prøve at se. Sådan ser den ud, sådan her. Og hvis jeg så sætter et frosteglas foran, så bliver den lidt mere diffus. Jeg har rent faktisk erfaret, og det skal man nok også passe lidt på med, at hvis man sætter den ned på noget, der er blankt, det vil altså et køkkenbord, altså måske sådan en granit, der er højglanspoleret, så kan det godt give et ordentligt genskær den anden vej. Eller en disk, var jeg ude fra en ekspeditionsdisk i en virksomhed, hvor de også havde nogle LED'er. Vi skiftede fra halogen til LED, og det var fint nok, det gav det godt lys, men det var sådan, at man ligesom stod, når man kom til at kigge ned i disken, men det var lidt træt. Så der skal man sådan lige kigge på, hvad er det for en lyskilde type, man putter i, og hvordan er den udformet, og hvad lys giver den, og hvor meget giver den, og det der, fordi der er så mange nye ting, man skal tage stilling til i det der. Ikke? Så derfor vil jeg sige, prøver, ikke? Noget med, der kan lyse, skift ud, se at det der dur, i stedet for at lave det hele, og sige, nå, det var ikke lige det, så laver vi det om. Det er ikke nogen god idé. Har du en løsning til pH-lamperne? Ja, jeg har prøvet næsten alle pH-lamper. Og det har jeg ikke en løsning til 100%. Det vil sige, i pH's glaslamper, de store af dem, der kan den her, den kan bruges. Og i den der pendel, der hænger med glasskærm og sådan noget, der er den også fin til. Til de gamle pH-lamper, af den, hvor pæren sidder indeni, der vil jeg sige, der er den her tilnærmelsesvis det bedste. Den er lidt kraftigere. Den er 12 watt, 13 watt bruger den her. Der kommer en 18 watt om kort tid, men den tror jeg ikke kan være der. Den her har sådan en lille smule svært ved at være der rent mekanisk, men man kan stille lidt på dem. Men den er lavet så mange modeller, så der er nogle af dem, det godt kan knive med. Men den kan bruges. Og så kommer der om kort tid nogle, som jeg ikke har testet endnu, så jeg ved ikke, hvordan de virker. Men som jeg tror kan bruges i pH's krone, stammekrone, bombardementet og de der ting. Men den her har jeg prøvet af i mange forskellige. Den er super god i Le Klint-lamper som læselamper. Den er super god i Arne Jacobsens læselamper. Den er også fin i flowerpot, som der også hænger mange af rundt omkring. Så jeg vil sige, jeg har prøvet den i et utal af klassiske lamper. Og det virker mange af dem. Men jeg vil også hele tiden sige, hvis du har sådan et helt hus, du går igennem, så vil der næsten altid være et par stykker, hvor du siger, nej, det var ikke lige den der. Jeg bruger den meget i kugler også, altså café-kugler, forskellige typer, den er også fin. Hvad er fabrikatet? Det der, det er en Philips 8 watts Masterline. Ikke at forveksle med deres White Line. Fordi den er, ja, der er den bedre, sådan vil jeg hellere sige. Hvad står der sådan en til? Den står, den officielle listepris hedder 275 plus moms. Så det er ikke en billig ende. Det er det ikke. Jeg har også en, jeg prøver at se den her. Den der.
Det er en, man også ville tro var en halogen, ikke? Men det er det ikke. Det er en 5-watts LED. Ikke? Og det er også en høj kvalitet med en god farvegengivelse, har I sådan en som den der. Ikke? Så der er nogle ting, jeg vil sige, jeg har 4 forskellige fabrikater her, som er meget udvalgt af noget af det bedre og noget af det bedste. Og det gælder også nogle af de andre, og det gælder nogle af de her ting, som det her. I det hele taget, der er rigtig mange produkter. Jeg har valgt ligesom at sige, det duer ikke. Der er så mange andre, der gør noget af det der, hvor man siger pris, så kan vi få 3 for 100. Det holder ikke i min verden. Altså jeg vil have de ting, der virkelig holder, og selvfølgelig skal de være til at betale, det skal de også. Men der ligger noget, skal vi sige, god fornuft i at betale lidt mere for noget, der holder længere. Ikke? Nu snakker vi meget sammenlignet med LED-lys. Ja. Men nu ved jeg, når jeg nu kommer med mit kamera ind et sted og skal til billeder, hvor der er, jeg mener halogenlys. Halogenlys er utrolig rødt. Ja. Er det halogenlys, vi stræber imod, eller er det glødepærelys? Det er det samme. Ja. Fordi halogenlys og glødepærelys, det ligger på en rarværdi på cirka 100. Begge to. Ja. Men der kan være forskel i selve, når du dæmper, så får du lidt rødere farve og sådan noget i det der, ikke? Men det du tænker på, det er hvad der er mest egnet, når du laver. Men når nu jeg kommer hjem med mine billeder, og jeg har taget nogle ved glødepærer, så ser det almindeligt ud. Ja. Når jeg har taget billeder ved halogen, så er det røde spektrum fremhævet meget. Ja. Halogen har en tendens til at fremhæve de røde farver. Ja. LED'ens kurve, den kan du styre. Og på sigt, så vil du kunne lave endnu bedre billeder med de rigtige LED'er, når man får de rigtige LED'er til det der. Fordi du har simpelthen mulighed for at kunne styre, det var det jeg talte om der, hvor du kunne lave de styrbare versioner. Så kan du styre hele det der farvespekter, du har i det, så du får det mest egnede farvespekter. Det tror jeg også er noget, det er noget, man allerede bruger, men det vil man komme til at bruge mere, også til den slags indendørs optagelser. Jeg har selv lavet lyssætning til, hvor TV2 skulle lave optagelser til et større arrangement. Og der var de der ekstremt kritiske i, hvordan lyset skulle være fordelt på hele det der areal, vi lavede der. Fordi der var ikke ret meget sådan slinger i vasken med, hvordan de ville have det. Men der er meget store muligheder i LED. Jeg har faktisk også, hvad man også kan, hvis vi nu forestiller os en fodboldbane med internationale mål, så gør man det i dag, at man sætter 4 store master, en i hver hjørne, og så sætter man 4 store LED-pærer, eller altså sådan nogle store havelåger med en hel masse pærer i. Og så har man sådan en lille computer, og så går du ind og siger, at jeg vil godt have så og så mange lumen, jeg vil have den og den lys på hele græsplænen, både lige neden for kernen og den inde i midten. Og så regner den selv ud, hvordan skal det være, og så får du ens lys på det ved 4 stationer. Det er smart. Og det er nogle af de ting, som man kan. Men der er vi oppe i de lidt tungere ting. Yes. Hvor er det skoen, den trykker hen? Hvad tænker du på? Ja, jeg tænker på, at LED det er løsningen på alle problemer. Der er ikke noget ulemper. Jo, jeg har jo nævnt nogle af de her, altså alle de her, skal vi sige, ting, støjmæssige ting og sager, men jeg mener også, at det er noget, som man inden for en kort årrække vil aflive. Ligesom man i starten af halogenalderen, der havde man så mange problemer, så de fleste elektrikere, eller mange af dem, de sagde i hvert fald, det er nok en døgnflue, den går nok over, ikke? Det sagde de også om internettet, det blev der også alligevel. Så jeg tror et eller andet sted, at LED'en er kommet for at blive, og der er en del børnesygdomme. Og det der med at få rarværdien op på 100, eller tæt derpå, det siger de store, det tager altså nok 2-3 år. Så det er, men der er heller ingen tvivl om, at det er fremtidens lyskilde, og det er det, man kommer til at vælge. Inden den i 2020 er der begynder at komme OLED på banen, men det er kun på forsøgsstadiet nu. Og det siger de allertidligst 2020, hvor det begynder at komme. Og OLED, det er en tyndfilms LED, ligesom LED-skærmen er blevet tyndere og tyndere, så OLED, det er få millimeter tykt. Og så er det som en lysende flade, man bare kan rulle på sådan en skabsdør, så lyser hele skabsdøren. Men
Den ligger et godt stykke ude på nuværende sted. Så OLED? OLED, ja. Det er også været i gang med OLED de sidste. Hvorfor noget? At de har været i gang med OLED fjernsyn de sidste 7 år. Ja, ja. Så det er der bare ikke kommet op af. Men belysnings... skal vi sige, altså før det kommer ud i almen belysning i det, og kommer ned i nogle priser, der kan bruges til noget. Jeg tror også, man har også talt lidt om, hvordan vil prisudviklingen være på de ting. Det jeg har set indtil nu, det er, at den går i 2 retninger. Alle anden sortering, det ryger ned og koster ikke ret meget. Og de gode ting, de holder sig op i et vist prisniveau, og så prøver man at bruge udviklingskroner på at blive bedre og bedre, sådan så vi får flere lumen per watt, får flere gode produkter, så man kan lave flere gode løsninger og gode historier. Og det er det, man arbejder meget på, og ligesom at holde den, skal vi sige, de gode egenskaber frem for de andre. Ikke? Men jeg tror, det er for alle har været en kæmpe opgave at udvikle alle de der ting så hurtigt, som det hele er gået. Det er gået sindssygt stærkt. Ganske få år, så er der så meget nyt lys, der er kommet frem. Hvis nu du siger, at der er så mange dårlige, hvad prisleje skal man købe? Så når man køber per til 100-200 eller sådan noget. For at bare sortere fra, hvis man ikke havde forstand på det. Ja, jeg vil sige, som punkt 1, køb en mærkevare, man har tillid til. Det er punkt 1. Det vil være en god ting. Men det er ikke altid det nok, for der er faktisk adskillige, som ikke er de kendte mærkevarer, som er rigtig gode. Så kan man gå ind og se på, hvad der står på æskerne. Hvad jeg gør nogle gange, jeg går ind og tjekker deres hjemmesider, så kan jeg se, hvis de har en masse certifikater på det ene og det andet, og EMC-certifikater og sådan noget, så vil jeg sige, okay, så er de nok har forstået lidt af noget af det der, hvad det går ud på. Fordi vi taler jo altså om, at hvis du skal bruge lyskilder til en hel bolig, så er det måske de der 10.000 kroner eller mere, man skal bruge, og så kan det godt betale sig at bruge 5 minutter på en computer, inden man farer ned 5 minutter i lugtetid og lige køber, hvad der står på hylde 1. Det vil jeg ikke gøre. Jeg vil sætte mig lidt ind i, hvad det var. Men det er meget sjovt, at der er kommet nogle rimelig ukendte producenter op, som producerer noget sindssygt godt. Der er nogle af dem, jeg har her, som kommer fra ikke så kendte producenter, men de er opstået ved, at de har den rigtige idé på det rigtige tidspunkt, ligesom Sensorium også er kommet med det rigtige produkt på det rigtige tidspunkt. For hvis nu iPad'en ikke havde været opfundet, så havde de jo allerede haft et problem, ikke? Men altså havde det været der, ikke? Men altså det er noget med, at tingene de skal følges lidt ad på en eller anden måde. Men jeg vil nok på lyskilderne, der vil jeg være rimelig grundig, velvidende af alle de skal vi sige farer, der er for at måske købe noget uheldigt. Og hvis, hvis du ser nogen, hvor du kan få 3 for en hund, så vil jeg sige, hold dig fra det, ikke? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke på. Så ja. Jo, jeg har et spørgsmål. Der er mange af de der halogenlamper, man kan få. Jeg ved simpelthen ikke, hvad den der fatning hedder. Det er sådan 2 øjer, der sidder. Det hedder Geni. Nå, er det Geni, ja. Hvad er det til det? Ikke noget, som jeg synes ser pænt ud, men der findes noget. Men det vil jeg sige, det jeg har set, det har været en tvivlsom klasse. Der kommer rigtig mange spændende ting i hele den her verden til mange af alle de her fatninger. Men noget af det mere smart end andet. Jeg vil sige, den store udvikling, den har ligget på E27'eren, den har også ligget på E14'eren, som jo også er et lige så kendt gevinst som det der, hvor man også har sådan en traditionel kærte eller kronepære, som man kan bruge i lyskroner og det slags ting. Men når vi er nede i mange af de andre, der er ikke så meget. 12-volt-serien er der en hel serie af de traditionelle. Geni Geo10-serien er der også en hel serie af. Når vi er ude i de andre, så er det lidt mere sådan, kan bruges, kan ikke bruges. Så det vil du være afventende overfor? Det der, hvad var du sagde, den Geni? Altså jeg tester det hele, når det kommer, og så kigger jeg lidt på lys og på lysfarven, og jeg synes det er godt, så sender jeg et stykke op til Henrik og siger, til det er godt, kontrol er bedre, og så prøver vi dem af en gang til, og så måler vi dem sammen med Sensorium og ser om, hvordan at de arbejder sammen med de ting. Og så prøver vi nogle forskellige praktiske. Når vi så synes, nu er de kommet igennem det praktiske nåleøje, så er jeg også begyndt at sælge af det, fordi nu dur det til et eller andet, ikke?
sige, der er mange ting, som man lige skal overveje, inden man kaster sig over det, og så, det er faktisk meget vigtigt. Ja, og så vil jeg ellers slutte af med at sige, ligesom Poul Henningsen sagde for mange år siden, og det holder stadig. Fremtiden, den kommer af sig selv. Fremskridtet arbejder vi på.